Maria blev forelsket i en fyr for Arne. En dreng der hed Jimmy, en af dem man ikke skulle fuck med. Han var alles værste fjend, man blev kæreste med hende. Når de var alene, var det en helt anden hun lærte at kende. Han var jo sød og rar og ville altid hente det bedste. Og smadrede dem der kiggede på en hver gang de var til en fest. Og hun sad bag på hans knallert når de kørte derfra. Og hørte bare han sagde han elskede hende gennem røg og larm. Så de voksede op og flyttede ind til byen sammen. Jimmy rendte på gaden mens hun lå og holdte dynen varm. Hun ville jo egentlig gerne have været student, men Jimmy sagde bestemt at hun skulle være derhjemme. Det måtte desværre vente. Nu havde hun heller ikke tid. Hun var blevet gravid. Alt blev sat til side. Og så pludselig en dag kom han hjem til hende og sagde at de aldrig skulle bekymre sig om penge igen. Han havde noget stort kørende og det kunne ikke gå galt. Noget med en masse penge var at han fik fortalt. Han lovede at han nok skulle sørge for hende og deres børn. Og han viskede stille tæn før han forsvandt ud af døren. Jeg kommer hjem igen. Det bliver sikkert sent. At døren står på klem. Så jeg ved hvor jeg skal. Sikkert se. Lad døren stå på klem. Og indlæg hører du min stemme. Men Jimmy kom ikke hjem igen. Men i stedet for at komme politibetjent og rode gennem hendes ting, smadrede hele lejligheden som man skulle tro han ejede den. Smed med alt der var i den. Og så lige pludselig ringede telefonen. Det var Jimmy der sad i detentionen på stationen. For de havde fucket op, alting var gået galt. Nu stod han til 3 år ude efter 2,5. Så nu gik Maria rundt derhjemme og ventede på ham. Tænkte på ham hver gang hun hørte et bestemt nummer. Græd sig i søvn, begyndte at føle sig svag. Hvem gider holde fødselsdag i et besøgslokal? Hun sad der og hang med hovedet, kiggede ned i bordet. Hun havde så fucking meget at sige, men kunne ikke finde ordet. Han tog hendes hånd og lagde den i sin. Og han viskede til hende med en tår ned ad kind. Jeg kommer hjem igen. Det bliver sikkert sent. Lad døren stå på klem. Så jeg ved hvor jeg skal hen. Jeg kommer hjem igen. Det bliver sikkert sent. Lad døren stå på klem. Og indlæg hører du min stemme. Men Jimmy kom ikke hjem igen. Men i stedet for at komme politibetjent stille ind i hendes hjem for at meddele hende Jimmy han var død i nat sådan klokken lidt i 5. Der var en anden fang der sagde han havde stukket ham. Så han havde fundet ham og stukket ham 8 gange. Hun kunne ikke tro sin ører og sang sammen i hoveddøren. Begyndte at græde for sig selv for hvad skulle hun gøre. Hvem skulle passe på hende og hvem skulle holde hende tæt. Alt hun elskede her i verden det var fucking væk. Hun var kold, følte sig tom indeni. For nu var han der ikke til at trøste hende og se. Jeg kommer hjem igen. Det bliver sikkert sent. Lad døren stå på klem. Så jeg ved hvor jeg skal hen. Jeg kommer hjem igen. Det bliver sikkert sent. Lad døren stå på klem. Sikkert sen. Lad døren stå på klem. Og indlæng hører du min stemme.